I dag synes jeg, vi havde en rigtig fin debat. Vi kom langt omkring infrastrukturen. Vi talte nationalt, vi talte til den tid Fyn, og vi talte også Odense. Og der var mange input fra forskellige brancher og forskellige problemstillinger, så det var rigtig godt at have det her møde i dag. Fynsk Erhverv har jo allerede nogle prioriteter, som vores medlemmer ønsker. Det er at få motorvejen udvidet syd om Odense. Det handler om at generelt få forbedret infrastrukturen. Vi skal i hvert fald sikre os, at storebæltstaksterne ikke stiger, tværtimod. Men vi skal også hele tiden arbejde på i det daglige og påvirke politikerne på Christiansborg til, at infrastrukturen hele tiden er højt på dagsordenen. Og det bør den være. Det er den ikke helt i øjeblikket. Hvor realistisk er det så? Ja, udfordringen er jo, at vi er mange, der skal have påvirket regeringen. Og hvis ikke vi står sammen og prøver at få hul igennem til regeringen, så bliver det ikke gennemført. Men alle ved jo, at infrastrukturen på et eller andet punkt skal forbedres. Så det bliver gennemført. Spørgsmålet er bare, hvor hurtigt.